Jamen det var bare, at efter at han satte den i, så begyndte vi at have det der med, den nogle gange stod og hoppede med flimmer og blå skærmer. Jeg ved ikke, om det er relateret, men nu har jeg taget... Det kan også være, det bare stikket. Jeg har taget den her ud, og så nu vil jeg godt være, at bruge den her, men jeg vil bare lade være med at bladre frem og tilbage med den, så... så. Prøv også lige at... Ja, kan du ikke lige putte det? Det kunne sagtens være det. Ja. Jeg har altså også lige smidt lidt vand i mit glas her. Eller hvad? Det ser ikke sådan ud. Bare jeg stiller mig her, så... Det var da mærkeligt. Ja, men jeg tror bare, jeg vil hoppe på her. Jeg har fået til opgave nu at fortælle jer noget om de output, der kommer ud af alle de her beregninger. Og først så vil jeg snakke lidt om de beregningsoutput, der kommer direkte i forbindelse med en kørsel. Altså at man laver sådan en scenario, at man scenario. Og så vil jeg simpelthen vise nogle konkrete eksempler. Og så bagefter så vil jeg tale om det her output run modul, jeg har været kort inde på tidligere, hvor vi altså har et efterprocesseringsmodul, som kan lave kort, og som kan lave differencer mellem kort, og så kan det lave det her output til den samfundsøkonomiske beregning, Teresa-beregningen. Og endelig så, hvis der er lidt tid, så vil jeg også snakke lidt om kort templates, hvordan man kan... Man rent faktisk kan ændre lidt i dem, hvis man ønsker at have lave sit eget præg på de kort, der nu kommer ud af modellen. I forbindelse med, at man kører sådan en LTM scenario run, så kommer der altså en myriade af resultater ud. Jeg lavede faktisk lige en hurtig optælling her i slutningen sidste uge. Og lidt til min egen overraskelse, så fandt jeg faktisk ud af, at det var 120 tabeller, der bliver sprøjtet beregningsresultatet i efter en beregning. Og i nogle tabeller er det nogle få rækker, i andre er det nogle store matricer. Udover de 120 tabeller med rådata, så kommer der også ca. 40 nøgletalstabeller. Det er jo klart, at der er nogle af de her tabeller, som måske er kun kommer, hvis man har valgt at køre det afsluttende... Tabellerne er der, men der kommer kun data i, hvis man har valgt at køre det afsluttende kollektiv, og nogle andre kun kommer, hvis man har valgt at køre... Det er altså der er jo ikke sådan, at der nødvendigvis er data for alle kørsler i alle 120 tabeller, men potentielt helt op mod 120 tabeller plus 40 nøgletalstabeller. Så i den her præsentation har jeg altså ikke tænkt mig at præsentere jer for 120 tabeller og fortælle jer, hvad der findes i hver tabel, fordi det tror jeg ikke, der var nogen, der kom hjem og husker, og jeg tror, det vil blive ret søvndusende her før frokost og gribe det an på den måde. Så jeg vil vælge et par eksempler, vise jer, hvordan ser det ud, hvordan kan jeg finde mine output-data. Og så er jeg helt sikker på, at i den tabeldokumentation, der kommer ud på support-sejlet på et eller andet tidspunkt, der vil stå, hvad tabellerne hedder, hvad det er for en type data, der er i dem, og også enheder, og altså, hvad betyder de enkelte kolonner i de her tabeller. Der står et eller andet VKM, et eller andet, hvad er det så, der, altså, hvad er det for tal, der ligger i den tabel. I masterdatabasen gemmer vi altså i alle de her 120 plus 40, 160, 150, 60 tabeller, gemmer vi resultater, hvor der er nogle antal kolonner, og så er der, det var da irriterende med den her, hvad hedder det, den hopper ud sådan. Men der gemmer vi altså i hver af de her resultattabeller, der er en scenario run ID, så hvis man har lavet scenario run, så vil der være en antal rækker, som passer til det scenario run, og det er det, man skal vælge ud, når man skal kigge på resultaterne. Og alle tabeller, man får fra sådan en scenario run, som output, de vil have navnekonventionen. Faktisk var Tim lidt inde på det med navnekonventionen lidt tidligere med, at man... det er fuldstændig...
mærke mig til, at man, at det, altså ja, for output-tabellen, der vil det hedde out, og så vil det hedde modelnavn, og så vil det hedde et eller andet sine navn om, hvad tabellen indeholder. Og i nogle tilfælde, så har vi de her typer output, som virkelig kan være input til et nyt scenarie. Det skal nok lige vende tilbage til. Og der har de så fået navnet in-out. Og så igen modelnavn, en modelforkortelse, om det hører til passagermodellen, eller til vejrutevalgsmodellen, eller til den kollektive rutevalgsmodel, og så et eller andet passende navn. Den type output, vi får sådan helt ordnet set på, fra modellen, det er turmatricer, som kommer ud af passagermodellen og kommer ud af fragtmodellen, og de fortæller os jo, hvor mange mennesker ønsker at rejse fra zone A til zone B for de forskellige modes, og tilsvarende med lastbiler og fragt på bane og fragt på skib. Så fortæller de os, og de er opdelt på turformål, de er opdelt på tidsbånd, og for nogle, altså for vejnettet, de er også opdelt på køretøjstyper. Og det samme, vi får level of service ud. Det gør vi for vej, kollektiv, fly og banefragt. Og der gælder, altså level of service er det her, der fortæller os, at fra zone A til zone B, fra zone A til zone B, der koster det en eller anden omkostning at rejse, og det er så segmenteret i de forskellige komponenter, der indgår i... Jeg ved ikke, om vi kan gøre noget ved det her, fordi der er... Det der er... Skal vi prøve det? Ja, det synes jeg. Jeg har sat skærmkabel på, sådan her. Det kan være der. Nej, jeg tror ikke, der er kun... Det er ikke bare, fordi den går i sådan noget pause noget, eller noget? Hvorfor skulle det ændre sig? Nu burde det virkelig så godt. Ja, jeg har lige noget teknik her. Lad os lige prøve. Han siger, at vi ikke er i kæblet. Ja. Ja. Nå, så burde man have kunnet bruge det. Men... Ja. Men jeg har godt nok sur. Mm. Der er ikke noget, man kan gøre det. Ja. Ja, okay, men jeg prøver lige, jeg starter lige forfra på den slide her, eller jeg prøver lige altså, basalt set, så får vi output-resultater i formatet turmatricer, som er output fra vores efterspørgselsmodeller, og det gør vi på de forskellige modes, der er i modellen. Vi får level of service, som er output fra vores rutevalgsberegninger, og det gør vi for vej, kollektiv, fly og fragt på bane. Så får vi belastninger på veje og vejophæng og kollektive kanter og stop og skiftekanter og kollektive zoneophæng. Og så får vi faktisk også noget med noget rejsehjelm og nogle sammenvægtede billetpriser i passagermodellen, som giver noget output. Det er sådan nogle meget ordnede typer af output, som er sådan, altså turmatricerne minder om hinanden, den måde de kommer ud på for alle modes. Jeg kan se, jeg er ikke rigtig noget held med teknikken her. Vi har
for de her forskellige ting heroppe, så har vi det segmenteret i, altså både turmatriser og level of service er segmenteret i turformål og tidsbånd. Og for belastningen på veje har vi det segmenteret i forskellige køretøjstyper, så vi kan kigge på lastbiler, der kører på vejen, vi kan kigge på biler, der kører på vejen, vi kan kigge på varebiler. Så det er jo meget de sådan, traditionelle output, man har fra sådan en trafikmodel. Dels noget level of service, og dels noget belastning på infrastrukturen, som kommer ud i modellen. Og så har vi nøgletal som output. Og nøgletal er jo altså nogle sammenregninger af alle de her ting, så vi kan kigge på opsummering af modelresultater for de forskellige modeller, og så er de jo varet sammen til f.eks. transportarbejde, som er aggregeret i forskellige niveauer. Det kan være geografiske områder, det kan være på turformål, det kan være på forskellige vejklasser, eller forskellige servicetyper i den kollektiv, altså hvor mange passagerkilometer er der på baner og på vej i busserne og i togene. Og for alle de her model-output, som kommer fra, som er de her key figures, der gælder så, at de hedder out og så underscore KF. De kommer ikke fra en decideret model, de kommer ikke fra passagermodellen eller fra vejmodellen alene. Det kan jo være, altså hvis det er nu for eksempel transportarbejde, så er det jo antallet af ture gange ud med de gennemsnitlige turlængder. Så det er sådan, de ligger fra de her nøgletal, det er sammenvægtning af resultater fra flere modeller. Og de har så fået den her konvention i databasen. Det er jo alt sammen vigtigt for, når jeg går ind og åbner databasen om lidt, og begynder at kigge efter tabellen, så ved jeg, at når jeg skal have fat i nogle nøgletal, så skal jeg kigge efter tabeller, der starter med out KF, og når jeg kigger efter de rå output fra, hvad hedder det? Når jeg kigger efter de rå output fra en af delmodellerne, så skal jeg kigge efter dem, der hedder out, og så den pågældende delmodel. Så vil jeg også sige, som output fra modellerne, så gemmer vi faktisk også inputtet. Fordi nu har vi jo gjort meget ud af at fortælle, at hvis man for eksempel har et vejnet, og bruger det som input til sin beregning, så ved man jo faktisk, at alle de kanter, som indgår i beregningen, det var dem, der var aktive i det pågældende scenarie, man brugte, da man lavede sin kørsel. Men faktisk kan der jo ske en det, at nogen kan lave en kørsel med vejnet 1. Vejnet scenarie 1. Og så kan der sidenhen være nogle andre, der sætter sig ned og laver nogle redigeringer i det her vejnet 1. Og så kommer du tilbage til vejnet 1, og tror måske, du er ved at genkøre det, du kørte sidst. Men der er altså nogen, der har pillet i hastighederne på vejnet 1. Så vi gemmer faktisk en kopi af vejnettet, så det så ud i det øjeblik, at det pågældende scenario blev kørt, så man kan dykke ned og finde vejnet 1 med de attributter, det havde, da det blev kørt. Ja. Det er en stor fordel, hvis vi skriver jeres egne udtræk i SQL, at hvis I for eksempel så linker en linklovstabel til et vejnet, så kan I linke til output-vejnet i stedet for på scenario run ID, og så kan I altså sådan set bare få resultater ud for alle jeres scenario runs. I modsætning til, hvis I har linket det til input-vejnettet, så vil hver scenario run resultat skulle svare til en given kolonne i jeres tabel. Det vil være et helt andet SQL. Altså fordi det store input-vejnettet, der har vi jo kolonnestyring. Så der har vi alle veje, der er brugt på alle scenarier på noget tidspunkt i modellen. Men i den her output-ting, vi gemmer, der har man kun de vejnetkanter, der var input i den konkrete scenariekørsel, man lavede. Hvad? Ja, og uden underscore på kolonnerne. Og det gemmer altså, vi gemmer vejnet, vejophæng, vejcentroider, og for kollektiv gemmer vi nogle af de her ting. Det er banekanterne, det er vejkanterne, det er skiftekanterne, det er de kollektive ophæng, og så er det noget, der hedder link pieces, som er den måde, man laver visualiseringen af de kollektive opdelinger i de kollektive visualiseringer af stop, belastninger mellem stop. Det vil jeg ikke gå meget ned i her. Og så gemmer vi også zonedata, som det så ud, når man kører det. Og så vil jeg stoppe her, fordi det næste slide handler om output, altså hvordan det andet modul, vi har til betalende resultater. Så vil jeg lige bruge lidt tid på at prøve at vise nogle af de her resultater, man kan få fra
fra, som jeg lige har snakket om, både nøgletal og, og hvad hedder det? De rå output resultater. Så det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil starte SQL Management Studio, som er, jeg ved ikke, er folk bekendt med SQL Management Studio? Det er et værktøj til at tilgå en database og de tabeller, der ligger i, i databasen. Og jeg skal tilgå den, der hedder VTU. Så kender jeg jo tilfældigvis passwordet på den her. Så jeg er nu logget ind på den database, som DTU har her til at selv lave nogle af alle deres tests på. Og jeg kan folde mine tabeller ud her. Og så får jeg en liste over alle de tabeller, der findes i, i databasen. Hver af de her linjer repræsenterer en tabel. Og så får vi også lige en... Jeg vil lige starte med at gøre noget her, der gør det lidt nemmere for sig. Jeg vil ikke interessere mig for alle tabellerne. Jeg vil interessere mig for dem, der hedder noget med out. Fordi det er jo dem, vi ved har noget med output at gøre. Så jeg går lige ind og sætter... SQL Management Studio er jo en standard applikation fra Microsoft, og der findes sikkert ganske udmærkede tutorials, hvor man kan sætte sig ned og lære lidt om den, eller eller videoer eller ting og sager, man kan på nettet, så jeg ikke gå så meget op i, hvad det er, jeg sidder og laver her i LTM Manager. Et tip, som din chef Thomas gav på det første kurs, vi holdt i 13, for der havde han faktisk oplæg om SQL Manager, det var så simpelt. Kommer I i tvivl om noget, så googler I, hvor I starter Google-søgningen med T-SQL, og så det insert, eller hvad det nu kunne være. Ja. Fordi så får man den SQL-dialekt, et Google-resultat på den SQL-dialekt, der bliver brugt. Men i hvert fald gør det, så der er nu et filter op på mine tabeller herude, så jeg kun ser de tabeller, der har noget med out at gøre. Og der kan vi altså se, at vi har en lang række tabeller her. Vi havde nogle enkelte in-out, og så har vi nogle out heroppe, og vi har nogle out-kf, som jeg sagde, det var de her key figures. Den første tabel, jeg vil tage, det var den, der hedder out-road-rc. Så den kan vi jo lige spole ned og finde hernede. Out road RC link loads TOD. Så det er altså simpelthen link loads, det er belastningerne på vores vejkanter. Og der kan jeg lave et select statement, hvor jeg siger, giv mig de første 10.000 rækker i den her tabel. Og det man får ud af det, det er jo, at man får de første 1.000 rækker. Vi kan se, at de første 1.000 rækker på tabellen, de omhandler alle sammen det scenario run, der hedder 10.001. Så er der en række for link 1, altså for vejkant 1, kategori 1, det er turformålet. Time interval, det er tidsbåndet. Der er 10 tidsbånd i modellen, som vi modellerer. Og så kan vi se, at i tidsbånd 1 for kategori 1 på link 1, er der altså åbenbart 0 trafik. I forlands og baglands, ja, det er sikkert en kant et eller andet sted i udlandet. I forlands, baglands og totaltrafik, og den har fået 90 km i timen. Hastigheden, hvis en kant har trafik, så falder hastigheden jo som konsekvens af congestion. Og altså her, der kan vi altså se, at der har vi så noget trafik, der er preloadet, og noget, der er udlagt. Og hvis jeg scroller ned her og bladrer mig frem til de rigtige kanter, så vil man... Så kommer der formentlig nogle kanter, som har flere tusind biler, hvis jeg finder de rigtige kanter her. Men det, man har siddet og kigget på vejnetsbelastninger i en tabel, er jo typisk ikke det, man vil gøre. Det her er jo noget, som bliver brugt til noget kort data, som går ind og visualiserer noget kort data. Men det er bare for at sige, at data findes jo selvfølgelig i databasen, når den ligger der, og den er man kan query ned her. En af de allerførste ting, man jo typisk vil gøre, når man skal ind og kigge på resultater, det er, at man er jo interesseret i resultaterne for en eller anden konkret scenario run, så jeg tror ofte, så vil man ende med at skrive where
scenario run ID er lige 10.003 for eksempel, som er en af de beregninger. Hov. Flot. Og så kan man se, så har jeg forspurgt. Så har jeg forspurgt ud på. Så går der glimrende det her. Så har jeg forspurgt ud på det scenario run, der hedder 10.003. Så altså og bedt om at se resultater for det. Ja, men jeg vil egentlig bare prøve at tage et par tabeller mere. Den her tabel, det her, det er bare for at illustrere, at vi har altså, data, er der, men den her tabel er måske ikke, altså, jeg vil ikke gå i dybden med, hvad vi præcis ser her, fordi det kommer vi også lidt tilbage til med kort, når det er belastning på den måde. Der er godt nok... Den gjorde ikke det her, den første del af præsentationen. Jeg ved ikke, hvad der er. Det er fint. Lad os se. Ja. Jeg får se, om det går bedre nu. Det næste, jeg havde tænkt, jeg alligevel fremhæve, det er en kostmatrice, som jo er det her klassiske level of service. Der kan vi tage den for vej igen. Car cost matrix TOD. Jeg laver en slags top 1000. Og der kan man se, at igen, så har vi vores scenario run ID-kolonne, vi kan bruge til at filtrere et konkret scenario run ud. Og så har vi altså på fra zone, til zone, loskategori, det er turformål, tidsbånd, der har vi hvor langt. Nå, ja, det ser desværre ud til, at vi må arbejde lidt på højtryk her i pause, i frokostpausen, så vi kan få det der til at... og holde op med at drille. Men altså, der har vi jo sådan en lang række variabler fra assignment. Vi har, hvor meget fritid blev der brugt på zonerelationen. Fritid, det er køretid. Uden trængsel, hvor lang tid sad man i kø. Hvad var afstanden for det her zonepar? Det er så, jeg kan ikke huske, hvor zonerne er henne. De forskellige zoner er henne. Det må man jo, når man begynder at kigge på kortene geografisk. Omkostning, det kunne være billetpriser til færger eller til broer, og så er der nogle forskellige færgekomponenter, der er noget tid brugt i kryds, og så er der til sidst den generaliserede omkostning. Men altså, det er sådan en klassisk level of service matrice. Vi har en turmatrice, som ligger op under in-out, som jo er outputtet fra passagermodellen. Samme princip, vi har et scenario run ID. Her kan vi faktisk se, at vi har scenario run 0, som jo i virkeligheden er et, netop fordi det er en in-out, ligger både vores turmatricer og vores resultater i samme tabel. Så nok komme lidt tilbage til det her. Det er det med, at man kan genbruge en beregning til som input til en anden beregning. Men jeg kunne jo, hvis jeg vil kigge på resultater af vores konkrete beregning, så kunne jeg jo sætte nogle where-clause ind her, hvor jeg skriver where scenario run ID. Jeg er lige med.
Jeg kan næsten fornemme, der sker noget her igen. Men ja, hvis I kan se det i det her. Vi skal blinke på de radiofrekvenser. Nej, det er ikke nemt det her. Ja, jeg prøver, så jeg kan om den holder lidt her. Ja, men altså det her, det er en turmatris, som kommer ud af passagermodellen, og den fortæller bare, at vi for den konkrete beregning, vi har lavet, der ligger et antal ture mellem de zoner, vi har givet her, fra tilzoner, på et bestemt turformål i en bestemt tidsbånd, og så er der antallet af rejsende. Så meget simpelt i virkeligheden. Og den kan man jo matche op mod sin kollektivtimetris, man lige så her. Jeg kunne måske lige tilføje til sådan LOS. Altså, det er typisk LOS, så det vil sige, en drive length her betyder, at en passager, der i gennemsnit rejser på det her zonepar, oplever den her rejselængde og den her fritid. Men det er en gennemsnitstur, så det kan godt være en sammenvægtning af to forskellige ruter i virkeligheden. Men det er tallet for en gennemsnitstur på det zonepar i det pågældende turformål eller det pågældende tidspunkt. Så har vi også vi kunne prøve at tage bare for at vise en af de andre modeller, så kunne vi også prøve at tage den kollektive kostmatrice. Den ligger så under out pop RC cost matrix. Laver vi også lige en select top 1000 på den. Og altså sådan en kollektiv matrice, det er samme format, det er frazone, tilzone, turformål, antal skift, hvor lang tid man ventede i udgangszonen, hvor lang tid man har haft ventetid undervejs. Så går vi tilbage til, hvor lang tid man har ventet undervejs. Det bliver lang tid, vi kommer til at vente undervejs, kan jeg sige. Connector-tid. Hvor lang tid man har kørt ind i altså hvor mange minutter man har brugt i kollektivet, skal jeg huske, det er altså faktisk en zoneintern rejse, så nogle små værdier, men det er jo klart, at jeg kunne søge søge værdier ud. Hvis jeg kunne huske zoneidéerne, så kunne jeg søge værdier ud for ture på tværs af landet, og så står der jo nogle helt andre tal her. Længde, og faktisk har vi også i turmatrisen herude, så number of travelers, men den findes også i en selvstændig in-out turmatris. Hvis jeg får lov, så vil jeg også gerne vise et par af de her sådan lidt mere nøgletalsagtige tabeller, man kan få ud. Jeg først vil vise en, der hedder Rail Cross Section Flows, var det sådan, den hed? Ja. Det er en tabel, som igen for hver scenario run giver en... Nå, det var måske road crossing section flow, jeg fik hjem. Det er sådan set... Det gør ikke den store forskel. Men det er simpelthen nogle... Man har defineret nogle snittællinger her, eller nogle snitsteder her. Og så kan man så simpelthen få antallet af biler på de pågældende snit. Så det er sådan et nøgletal, klassisk nøgletalstabel, hvor man på de her, jeg kan ikke huske, hvor mange snit, der er lagt ind, men på x antal snit, der er lagt ind, og her kan man så få at vide, hvad var trafiktallet.
Det er, så det er igen, altså det er jo alt sammen noget, du kan tage ud af dine linklås-tabeller, men det her, det er nogle ting, som DTU har valgt at sige, og modeludviklerne har valgt at sige, det her, det er den type tal, som mange brugere typisk vil kigge efter, så den her tabel synes vi er rar at kunne præsentere. Og så er der jo også man er jo meget, meget velkommen til at gå i de rå tabeller og lave alle de udtræk, man overhovedet ønsker at lave queries og så videre. Men det har jo også den fordel, hvis man bruger de her keyfigures, så er man faktisk sikker på, at hvis man sammenligner tallene på tværs af beregninger og på tværs af, måske på tværs af organisationer, hvis man deler resultatet med nogen, så kan man ligesom sikre sig, at hvis man bruger nøgletalstabellerne, så er de regnet ud på samme måde. Altså så er der konsistens i den måde, at tingene er regnet ud på. Jeg havde også en anden nøgletalstabel, jeg lige vil tage frem, der hedder Road Driven on Classes, som er som jo i virkeligheden endnu mere har den her nøgletalsform, hvor man kan sige, her kan vi lave igen select top 1000, så jeg får de 1000 øverste rækker. I det her tilfælde, så har vi altså tre rækker per scenario run. Der kan vi se, at det er simpelthen sådan noget med, hvor mange totale passagerkilometer er der kørt på statsveje og statsmotorveje, øvrige statsveje og øvrige veje, som jo så må være kommunevejene. Så der var omkring 40 af de her nøgletalstabeller, hvor modeludviklerne sidder og tænkte, det her det er nok god sandsynlighed for, at hvis man kigger i de her 40 tabeller, så kan man finde nogle af de her meget ordnede nøgletal, som man har brug for og vide noget om. Jeg har lidt tid nu. Så jeg tror, at det er, hvad jeg vil sige om de, altså med mindre nogle spørgsmål, så tror jeg, hvad jeg vil sige om de rå resultater og nøgletal. Og så vil jeg gå lidt videre med det her efterbehandlingsmodul, hvor man kan begynde at sammenligne, dels kan man producere kort, og dels kan man sammenligne tal på tværs af kørsler. Ja, det kan godt være, at vi skal prøve det, fordi det er ikke særlig godt for flowet, det her. Ah. Ja. Lad os gøre det, og så kommer jeg tilbage til det output run der, når vi... Jeg ved simpelthen ikke, hvad den... Ja, det blev lidt noget rodet der før frokostpausen. Nu har vi fået en ny maskine på, og jeg håber, at... den har i hvert fald stået pænt gennem hele frokostpausen, så nu håber vi, at den vil være med i resten af den her. Men der gik jo, det blev lidt forvirrende, og jeg kan også se, at jeg fik faktisk sprunget en slide over, jeg gerne vil fortælle dig om i min demo. Jeg vil lige gå tilbage til det, fordi det er måske lige relevant at få det med ind. Vi snakkede om det her med output og output-tabeller, og vi har nogle tabeller, som er out, altså det vil sige, de er simpelthen bare rene resultater om regning, men vi har også nogle, der er in-out. Det er eksempelvis turmatricerne fra passagermodellen, som passagermodellen leverer den som et resultat, men man kan faktisk vælge at bruge dem i en beregning sidenhen. Søren var lidt inde på, at hvis man havde regnet nogle turmatricer for vejnettet fra 2030, så kunne man i sin næste beregning bruge de turmatricer som input. Og det der sker, det er, at når en beregning er kørt, når et scenario run er i gang og bliver færdigt og skal eksportere data tilbage til masterdatabasen, så flytter det den turmatrice, den har regnet ud. Bilturmatris, det flytter tilbage til den tabel, hvor du bor i master, den ene tabel, hvor du bor i master. Og så bliver det automatisk i scenarietabellen, fordi det er scenarierne, så bliver automatisk oprettet et nyt scenarie, der hedder, nu har vi et turmatris-scenarie, der hedder scenario run 10.044. Så det vil sige, at det bliver flyttet tilbage som et nyt input-scenarie i masterdatabasen. Og det kommer på listen, når man skal vælge sin turmatris, så kommer der faktisk en entry for hver scenario run, man har lavet, sådan så man kan bruge den matrice, man havde lavet det scenario run til at køre videre fra. Og vi så det faktisk lidt på da jeg viste på demodelen, viste det ene udtræk, jeg havde, som var i 15 her. Lige lukke en af dem her. Kommer den her. På min det var car trip matrix.
den er altså noget, der bliver beregnet i en kørsel, men den er også et råt input, hvor vi har leveret en basis 2010 turmatris til jer. Og I kan se, i det her tilfælde, så sagde jeg, at vi har fået en fin output i vores turmatristabel med scenario run 10.003. Men jeg kan faktisk også gøre sådan her og sige 0 herop. Og hvis jeg så kan eksekvere den her query igen, så kan I se, at i den her tabel, så ligger der rent faktisk også et scenario 0, som er sådan et systemscenario, vi er kommet med. Så i in-out-tabellerne, så er det faktisk en blanding af scenario results, som har scenario run, results fra scenario run, som har ID større end 10.000, og så er der altså også nogle systemscenarier med de basismatricer, vi leverer sammen med modellen. De bor i samme tabel nede i databasen og fungerer som scenarier. Og det vil sige, for hver gang man laver modelkørsel, så genererer man et turmatrisscenarie Så det var lige det, jeg ville knytte til det her med de rå resultater, og hvordan resultaterne også bliver født frem og tilbage. Så vil jeg gå tilbage til min slide-præsentation til det, som vi kalder output-modulet. Alle de resultater, jeg har vist før frokost, det handler om, hvad bliver der produceret i forbindelse med output run. Når man kører en scenariekørsel, så bliver der lavet alle de her 120 tabeller med det ene og det andet i, og nøgletal og ikke nøgletal. Men der findes et modul, vi kan starte fra vores LTM-manager, som kan efterbehandle resultaterne. Og hvad er det så for nogle typer efterbehandlinger, det kan? Jo, det kan generere nogle scenariekort. Det er belastninger på altså vejkanter, på stop, på buspassagerer på vejkanterne og så videre. Og det kan det gøre både som bare nogle, i virkeligheden så laver det nogle geografiske database views nede i databasen, så det laver ikke nye tabeller, det laver bare noget views baseret på alle de output-tabeller, vi har, som vi kan se i et kort. Det joiner resultaterne ind i et kort, og vi kan se det i et kort. Vi kan også bede modulet om at tage de her views, og ud fra nogle template MXD'er, altså nogle ArcMap-dokumenter, så kan det generere nogle PDF-kort til os. Eller faktisk også nogle andre grafikkanaler, hvis man skal bruge det til at indsætte i sin egen rapport, så kan det måske være nemmere med EMF end en PDF. Det kan også, fordi det kører i masterdatabasen. Det kører ikke på det her output-modul, det kører ikke på en beregningsmaskine. En beregningsmaskine bruger vi til at lave vores scenarios, men output-modulet her, det kører ned i masterdatabasen og tager nogle af alle de resultater, man har, og bygger nogle kort og nogle... Så kan det altså lave differenskort, og det kan også lave, det kan selvfølgelig også eksportere differenskortene til grafikkanaler, men det kan faktisk også lave differensnøgletal mellem to scenarier. Så hvis man vil se, hvordan har antallet af personkilometer udviklet sig fra et scenarie til det andet, så kan man bede dem om at tage de nøgletal, som vi nu har defineret, og så og trække dem fra hinanden, så man får en Excel-fil med, eller en tabel med de her differencer i. Og så kan det generere trafikale gevinst eller trafikantgevinster, altså consumer surplus beregninger til Teresa. Og så kan det tage alle de her ting, som det kan regne ud, og det kan det også eksportere til Excel. Så i virkeligheden er det sådan et modul, der har rigtig, rigtig mange funktioner. Altså det kan både lave kort og differenskort og differensnøgletal og så videre. Og der er en dialog, hvor man så sætter sig ned og fortæller den, hvad det egentlig er, man gerne vil have. Jeg vil komme tilbage og vise jer det her output. Men det var jeg lidt inde på. Det kører altså i masterdatabasen. Det er masterdatabasen, der laver arbejdet, fordi det er der, hvor vi har alle resultaterne i. Og det betyder, at det kan eksekveres både fra... Det kan faktisk eksekveres, altså man kan starte LTM-manager på en beregningsmaskine og bede om at få et output run. Og man kan også starte LTM-manager på en editeringsmaskine og bede den om at lave sådan en output run. Det er masterdatabasen, der regner, det er masterdatabasen, der laver det. Så det er bare et spørgsmål om, hvor kalder jeg operationen fra. Når man skal lave sådan en efterbehandling af sine resultater, så skal man selvfølgelig sige, hvad det er for et scenario run, man ønsker at bruge som input til det her output-modul. Nogle gange skal man også specificere et reference-scenario run. Altså, vi vil gerne sammenligne det her scenarie med det her scenarie, hvis vi skal lave differencer.
Og når man så kører sådan en kørsel, så genereres der noget, der hedder et output run ID. Det vil sige, man får det ikke et ID, men der genereres et output run, som bliver tildelt et ID, og det står nede under output run. Så jeg viste det i helt indledningsvis i en præsentation af model manageren. Alle resultater og views fra modulet gemmes i masterdatabasen, så det vil sige, altså nu er det mest views, så det vil sige, der ligger nogle views i masterdatabasen, man bruger til at gå ind og se resultaterne i de her output run. Alle MXD'er og grafikfiler, som man laver fra output run og Excel-filer, de gemmes i den her share-folder, som Team snakker om, den her, man havde en folder per organisation på drev. Der bliver alle de her grafikting, man laver fra sin maskine, gemt noget. Og det skal jeg nok også vise. Og faktisk så kan man også konfigurere det her output-modul. Hvis nu man har nogle kort, allerede når man starter sin beregning, hvis man så ved, at man har nogle kort, man gerne vil have lavet til sidst i beregningen, så kan man faktisk starte sin beregning og tilføje sådan et output-run, så man ikke skal gå ind og gøre det manuelt bagefter i manageren. I de her output runs, det er nogle relativt hurtige operationer. Der skal jo ikke regnes nye data, der skal bare regnes nogle differencer og sådan noget. Den eneste del af de her output runs, som tager nævneværdig tid, det er, når man skal lave de her consumer surplus beregninger. Og jeg må faktisk ærlig nok, jeg er ikke 100% sikker på tiden nu på de nye master data, men jeg tror, det at generere consumer surplus mellem to scenarier, jeg tror, det er et par timer eller sådan noget, det tager at starte det. Så det er slet ikke på samme. De ting, man laver i det modul, har slet ikke samme karakter af det, man gør, når man laver en fuld modelkørsel. Konkret omkring de her kort, der bliver lavet. Det bliver lavet som geografiske views i databasen. Og det gælder så, at de kommer til at hedde noget med V-out. Hvad hedder det, V-out map, og så noget med SCN, og så, hvad hedder det, et eller andet navn, for eksempel stopbelastninger, eller et eller andet. Og hvis det er diff, hvis det er diff-kort, så har de så diff i stedet for scenarie her. Og de her views, de genererer, så der kommer, altså hver gang man kører output run, så kommer der måske 10 nye views ned i databasen. Og de bliver bevaret, indtil man aktivt sletter dem. Eller indtil man aktivt sletter sit output run. Og hvis man sletter et scenario run, som man har lavet nogle kort på, man kan slette sin scenario run, man kan slette sine beregningsresultater. Hvis man sletter et scenario run, så får man jo så det problem, at hvis man har lavet nogle output runs, der ligger oven på det scenario run, og man har slettet de data, som de views peger på. Tager jeg fejl her? Nej. Hvis man sletter scenario run, og man har lavet nogle views, der brugte de data, så gælder jo, at så vil de output runs ikke være valide mere. Man kan ikke gå ind og se sin kort data mere, fordi hvis man sletter de resultater i databasen, så er der ikke noget bagvedliggende data til de views. Og igen lidt teknik om, hvordan den laver de her kort, det gør den ved, at man har, hvis man skal lave PDF-kort, så gør den ved, at den har nogle template-skabeloner til at lave de her kort. De ligger nede på master-serveren, så det vil sige, for hver organisation, så har de et sæt template-korts. Den kopierer den ned på den maskine, hvorfra man kører sit output run. Så laver den alle de views, den skal bruge til at præsentere data for det konkrete view, eller for det konkrete scenarie. Så eksporterer den alle de her PDF'er og kort, man ønsker at lave. Og så kopierer den resultaterne tilbage til masterfolderen med det her, det var resultaterne fra output run 42. Der ligger nogle PDF-filer, nogle Excel-filer. Der ligger også nogle MXD'er, man kan åbne op og se data, hvis man bedre kan lide at se på sin kort direkte i ArcMap. Så det foregår. Alt dataarbejde foregår i databasen, men selve det at generere PDF'erne
foregår lokalt på den maskine, man har startet output runner fra. Men det er en lille operation, og så bliver det kopieret tilbage til serveren. For vores MXD'er så har vi to typer af templates. Vi har nogen, der bare præsenterer resultaterne. De er tænkt til, at dem går man ind og åbner og ser ArcMap, og så har den stillet data over til at pege på det konkrete scenario run, man har kørt, og så kan man sidde og kigge på resultaterne det. Og så har vi nogle map MXD'er, og de er primært de MXD'er, der bliver brugt til at lave kort. Og det er noget med, at når man skal lave nogle kort, så vil man gerne have nogle ret simple templates, som kun præsenterer en eller to ting ad gangen. Fordi når man ser det i en PDF, så kan man ikke overskue, hvis der ligger, der kan man have alt for mange informationer i kortet. Ikke? Hvorimod, hvis man selv sidder på en maskine og har direkte adgang til kortene fra ArcMap, så vil man gerne have alle resultaterne samlet i et dokument og tænde og slukke i det omfang, man ønsker at sidde og forholde sig til resultaterne. Jeg tror, at jeg vil hoppe over nu, og så vil jeg prøve at vise det her output run fra vores maskine, vi havde her. Så hvis vi går tilbage på maskinen her, hvor vi havde nogle... Det gør vi ikke sådan der i hvert fald. Skal jeg så... Fordi jeg vil slukke den helt, det går nok. Tilbage på maskinen her. Finder jeg LTM Manager. Ja, men jeg har den her create output. Som jeg siger, så åbner vi sådan en op her, som kan konfigureres på mange måder og give os mange ting. Men det første, jeg kunne starte med at gøre, det var, at jeg kunne starte med at sige, jeg vil gerne forholde mig til et scenario run 101, som er en eller anden beregning, vi har lavet. For det her, der kunne jeg godt tænke mig at processere data for vej. Og måske så vil jeg gerne lave de her resultat-views, som gør, at jeg kan få kort. Jeg kan ikke få lov til at lave resultat-views differenskort, fordi jeg har ikke valgt noget referencescenarie. Hvis jeg går herop og siger, at jeg vil egentlig også gerne lave et referencescenarie i forhold til eksempelvis den her, så får jeg også mulighed for at sige, at udover den skal lave views for mit valgte scenarie, så skal den altså også lave difference views, hvor den forholder mit valgte scenarie til scenarie 104. De her views, jeg laver, dem får jeg så ud i nogle MXD'er, så jeg kan åbne og kigge på, men jeg kan også vælge at sige, at jeg kunne egentlig godt tænke mig at få lavet PDF'er og EMF'er. Og jo flere tilvalg, jeg tager her, jo længere tid kommer det her output-modul jo samlet til at tage. Det er jo derfor, at man har muligheden for at gøre det. Der kan jo ske det, at man skal lave nogle kort, og så finder man ud af, at de kort var ikke så penge, jeg skal måske have ændret i mine legends eller et eller andet. Så kan man gå ind og køre det her modul igen og kun lave kort. Det kan være, at jeg vil kigge lidt på nøgletal. Der har jeg muligheden for at lave export scenarienøgletal til Excel. Så tager den de her nøgletalstabeller, der hedder noget med KF. Jeg tror, den tager de 12 eller 16 vigtigste, som nogen har defineret på et tidspunkt, og eksporterer dem til et Excel-regneark. Jeg kunne også sige, at fordi jeg har valgt både en reference eller både et scenarie og en reference herop, så kunne jeg også sige til den, at den skal lave differencenøgletal. Og jeg kan sige, at de differencenøgletal vil jeg også gerne have med ud i mit output. Og så kan jeg lave den her, hvor jeg laver input til Theresa-modulet, altså consumer surplus beregninger. Og det kan også være, at jeg ønsker at få de her Theresa-tal med ud i Excel. Det kan også være i en anden situation, at jeg faktisk kun er interesseret i Therese og slår alt det her kortshow og nøgletal fra, og kun vil have mit Therese output. Der er sådan relativt rig mulighed for at konfigurere, hvad er det her konkrete output, hvor den skal give mig af resultatbehandling. Jeg vil ikke starte den her nu, så jeg siger, jeg tager Therese et par timer. Så. Men jeg vil lige gå tilbage og vise, at hernede, hvis vi trækker den her lidt op,
så var der faktisk nogle forskellige output runs og noget. Vi kan se, jeg har for eksempel lavet en her i går, var det vist, at jeg har forholdt scenarie 10.003 til scenarie 10.004, og jeg har lavet nogle differenskort og nogle forskellige ting hernede af. Så igen en fuldstændig log over, hvad har jeg lavet af output runs i den her database, eller hvad har nogen lavet af output runs. Det kan være mig, der var logget på den anden dag, og så kan det være Søren, der har været på at lave noget, og det kan jo være flere forskellige medarbejdere i en organisation, der har været inde og lave det her. Men lad os så prøve at kigge på, så har vi måske ikke shortcutten her, men det må vi så kigge på, hvordan ser det ud nede på det drev, hvor vi gemmer de her data. Så må jeg jo skrive mig frem til det. Hvad? Jeg skal bare lige finde en hav. Så her går jeg ned og finder, dels mine MXD-templates, som jeg altså definerer de templates, der bliver brugt, templatesene til kort, til kortproduktionen, og templatesene til bare de her, vi kan åbne op og kigge på resultaterne. Og hvis man ændrer, altså det er jo her, en organisation har sin template, så hvis en organisation siger, at vi vil gerne have vores kort til anderledes ud, så kan man gå ned, åbne de her templates og rette dem. Og alle output runs, man så laver sidenhen, vil følge den her nye template, man har rettet i. Det giver jer som bruger mulighed for at ændre i de her kort. Jeg er ikke sikker på, at det har været brugt så meget, det der med at lave alt for meget rundt i templates. Men for eksempel, hvis man skal lave differenskort, så kan det godt være, at man skal ændre sine templates, fordi det er også i templatesen, der står, at en forskel på 1000 biler skal være have den her tykkelse eller den her farve, og 3000 biler skal have den her tykkelse, den her farve. Men det kan jo være, at det ændrer sig fra scenarie til scenarie. Det kan jo godt være, at man regner på nogle scenarier, hvor at 500, altså hvis det er et mindre område, så er 1000 biler måske en stor ændring, hvorimod hvis man kigger på de store motorer, så kan det godt være, at 1000 biler er en relativ lille ændring. Så det kan godt være, at man er nødt til at, især til differencer, arbejde lidt med sine templates og få dem til at passe til sit projekt. Oppe under MXD'er, der er så de MXD'er, der er blevet processeret for hvert output run. Så det vil sige, at hvis jeg kigger på output run 4, som har været kørt på et andet tidspunkt, så ligger der en MXD her, som måske hedder Vejtrafik Total. Og den kan jeg åbne op og kigge på i ArcMap. Og mens den lige får ArcMap i luften, så kan vi måske gå videre her. Nu kommer vi også lidt bagud på tiden. Man kan også se her, at under Excel, på de output runs 4 eksempelvis, der har den lavet en fil med de tal, jeg nu har valgt at eksportere til Excel. Jeg har egentlig hævet en Excel-fil over på Sørens computer for at kunne vise, hvordan sådan en Excel-fil ser ud, men nu har vi skiftet computer i pausen på grund af de tekniske problemer, og her kan vi se, at vi får det her MXD-dokument, jeg snakkede om, op med vores trafikbelastninger. Det skal jeg lige have lov at tegne. Jeg tror, det tegner de veje med mindst belastninger først, så det kan man næsten se, at man kan. Altså i virkeligheden vil jeg nok gå lidt hurtigere hen over det her nu, når vi mister lidt tid. Det lagde det her, tænker du? Jeg kan også bare gøre det, jeg tager PDF'en, fordi på nøjagtigt den samme fil her bliver der også genereret en PDF. Og den burde vi i hvert fald kunne åbne uden de store problemer. Hvis vi kigger ned i Maps, Output Run, var det 4, jeg var inde i, Road, PDF, der har vi den tilsvarende vejtrafik total, fordi jeg i det her Output Run, og
Ja. Det må den godt holde op med, det der. Ja, det er rigtigt, ja. Nå. Her har vi fået det samme kort, som jeg var ved at hive frem i NSD. Det har vi fået i... lige gå væk. Har vi fået i en PDF. Se de samme legends. Så det, jeg egentlig siger, det er, at man kan gå ind her, man kan ændre sin... Det her, det er jo så det, der er processeret for det her scenario run 10.004. Output run 10.004, men man kunne have ændret MXD'en, hvis man ville ønske sig en anden... farveskala eller en helt anden måde at sætte det op på, men her har vi altså brugt den template, der nu følger med til at vise køretøjsbelastninger på vejnettet. Og så er der defineret omkring 12 zooms i PDF'en her, som man kan stille og roligt gå igennem og kigge på belastningerne forskellige steder i nettet. Eller man kan vælge at bruge det her MXD-dokument til at gå ind og få mere information i. Jeg kan måske zoome ind til et sted, hvor den er. Vi nu zoomer ind til Storebælt. Så kan man, altså herinde, der kan man jo få, i ArcMap kan man jo få mere information om, hvad man kigger i. Det er en af vejene over Storebælt her. Der vil jeg tro, vi kan finde noget trafik. Der har den altså omkring 13.000, og det er sikkert fordi, at Storebælt er tegnet i to retninger. Man kan også se, at den, så det vil sige 13.000 i den ene retning, og hvis jeg zoomer langt nok ved omkanten den anden, så får jeg sikkert også cirka 13.000 der, og det passer vel meget, det er vel meget passende med Storebælt, for det kommer selvfølgelig også an på, hvad det er for et år, man kigger på. Jeg ved ikke, om det kommer frem til det også, men... Det andet er demonstreret, der hedder Results, som er mere egnet til os. Det kan jeg godt vise. Da jeg gik ind under min MXD'er her, så var jeg inde i den, der hedder Maps, og finde en MXD fra Output Run 4. Og det er dem, der hedder, de MXD'er, der hedder Maps, det er dem, der bliver brugt til kortproduktionen. Det er også der, hvor I kunne se, der var så stor lighed mellem det, I så i kortet, og det vi så i den PDF, der var genereret. Men der findes også herinde, jeg var lidt inde på det i slidesene, der findes noget, der hedder Results. Og hvis vi fx tager den, der hedder Collective Flows. Okay, jeg simpelthen ikke huske, om der er noget kollektivt i den her beregning. Det finder vi ud af. Nej, det kan faktisk godt være, at der ikke var kollektivt i det her output run. Det vil vise. Er det din testberegning til konvergens? Ja, det er det. Jeg synes, jeg havde en med. Så tager vi bare dem på. Nu vil jeg tage den her. Det er klart, at hvis jeg har kørt en beregning, og jeg ikke har valgt at lave afsluttende kollektiv assignment, så vil jeg heller ikke have nogen belastninger på min, altså så vil min kollektiv kort være, så vil der ikke være noget at se i min kollektiv kort. Det var der nu, kan jeg se, fordi det her, det er den resultat-MXD, der var for kold, så havde jeg, kollektiv med i den beregning. Det her, det er den MXD, der er genereret for det kollektive net, og I kan se her, der har vi total overload af informationer, man kunne vil kunne zoome ind her, og man vil kunne finde belastninger på, lige nu har vi tændt for belastninger på, hvad har vi tændt for belastninger på her? Vi har vejkanterne med, vi skal lige, hvor har jeg den? Vi har belastninger på changes, vi har belastninger på connectors, vi har belastninger på banen, altså antal passagerer på banen. Vi har på vores stops har vi farvelagt vores stops efter passagerer af- eller påstigninger. Og det vil sige, at hvis vi zoomer ind her et eller andet sted i kortet igen og får den, så kan vi se, at lige nu der har vi både vores zoneophængsbelastninger, vi har vores belastninger på banerne, og vi har vores belastninger på stopsene. Det kan godt være, at hvis man skulle sidde og kigge på det her, så ville man måske lige slå
noget af det fra, og så kunne man måske bare forholde sig til belastningen på jernbanerne. Så det her kort er sådan ligesom, at det kort, det der hedder result kort, det kan man få ind, tage ind i ArcMap, og så kan man sidde og begynde at undersøge, resultaterne af belastninger rundt omkring i systemet på banenettet. Vi kan se, at vi har ringmetroen med 0 passagerer hele vejen rundt. Det er så nok, fordi den ikke har været tændt i det her scenarie, så vil jeg tro. Jeg har ikke forberedt at køre nogle bestemte scenarier her, for jeg vil helst ikke, at vi ender op i at diskutere konkrete resultater. Ja? De der 12 zoom-niveauer, du havde før, dit output, det, ja. Er det styret af bookmarks fra... Det er et godt spørgsmål, og det vil jeg gerne hoppe over i, hvis jeg nu ikke lukkede den. Men det er det. Det er fuldstændig styret, og jeg skal lige se, om vi har dem her, for jeg er ikke sikker, at vi har dem ikke her, fordi det ikke er en... Men hvis vi går tilbage til en af de her map MXD'er, og igen tager output run, var det den her vejtrafik total. Det, at der var 12 sider i PDF'en, og det var nogle zooms, det styrer det, man kan lave, der hedder bookmark i ArcMap. Man kan simpelthen sige, jeg vil gerne have et område, som hvor jeg zoomer til bestemt område, og det kan jeg meget hurtigt lige vise, hvordan man laver sådan et. Og dermed man kunne tilføje ekstra sider til sin PDF, og man selvfølgelig også fjerne nogen, hvis der er nogen af de, hvis man kigger på Midtjyske Motorvejsprojekt, så kan det være, at det er lige meget at producere kort over Sjælland og andre steder. Det her med at lave bookmarks og ændre sin templates, det var faktisk noget, jeg havde forberedt lidt demo på, men jeg kan se, at vi har gået lidt over tid også på grund af vores tekniske problemer. Så jeg tror, vi skal sige, at hvis der er nogen, der er interesseret i det, så tager vi det efter resten af programmet i dag, og så kan jeg godt sige lidt mere om det. Men nu var der jo et konkret spørgsmål til bookmarks. Jeg vil lige starte, altså det fungerer på den måde, at man... Det fungerer på den måde, at man zoomer til det sted i kortet, man nu gerne vil have sit bookmark, og så går man op på bookmarks og siger add new bookmark, og giver det et navn. Og det er sådan set basalt set det, som det går ud på. Og der er også en Og hvad så med rækkefølgen, kan man... Ja, men det kan du sådan set også styre, fordi der er en sådan en managed bookmark, en ting, hvor du også kan slette dem, der findes i forvejen og sådan noget, der kan du så flytte dem op og ned, hvordan du vil have dem. Nu er vi ved det, så synes jeg, man skal overveje, hvor man så gemmer sin bookmark, for i udgangspunktet er det en eller anden ArcMap-systemmappe på computeren. Og det kunne være klogt at gemme det under brugerfiler i stedet for, så man kan tilgå det fra alle sine maskiner. Altså bookmarksene ligger i MXD'en, så de bookmarks, der er i MXD'en, findes i den her MXD'er, det bliver de ved med. Så det vil sige, det er jo igen styret af, hvad der ligger i din template MXD. Altså hvis du tilføjer 6 nye MXD'er ned i din template MXD, så vil de 6 være gyldige, indtil du ikke vil. Men du har ret, hvis du sidder i en af MXD og har 7 bookmarks, du godt kunne tænke dig at flytte til en anden MXD, så kan du eksportere de der bookmarks til en fil på disken, og så kan du åbne den anden MXD og importere de 7 bookmarks. Så du har ret på den måde. Nu vil jeg lige... Det er jo på grund af det zoom, hvor den prøver at tegne hele Danmark på en gang. Og så fordi den står i layout mode. Kom så, lille ven. Hvis vi lige zoomer ind herovre. Og så siger jeg, at jeg synes, det kunne være vildt interessant at få en detaljeret kort ud her for området omkring Kolding. Jamen, så kan jeg gå herop og se bookmarks, og der kan I se, der ligger de bookmarks, som er defineret i dag. Og så kan jeg også se create bookmark, så kunne jeg kalde det og så kunne jeg tilføje det her på listen her, og så hvis jeg går op i min bookmarks liste nu, så ligger der en Kolding her, og jeg vil kunne lave det, der hedder Manage Bookmarks, og så vil jeg kunne slette nogle af de andre, hvis jeg ikke gad at have dem, eller hvis de ikke var relevante for det, jeg skulle kigge på nu, og jeg kunne ændre rækkefølgen. Ikke? Så der er system til, at man kan ændre sine templates og få de PDF-filer, man genererer, til at være til at afspejle det.
Jeg tror, jeg er gået det over tid, jeg skal gå her nu, så jeg tror, vi stopper med output. Altså, jeg tror simpelthen, at lektien er her, der er så mange outputs her, at man kommer til at sætte sig ned med tabeldokumentationen og spørge mennesker også ud om, hvor kan jeg finde de tal, jeg gerne vil have. Mm-hmm. Altså, ja. Jamen, for adgang til shapefiler også? Altså, al data ligger jo i SQL-server der. Men du vil jo på en editeringsmaskine kunne sige eksportere et af de her lag, jeg havde herude i mit kort. Ikke? Det vil du selvfølgelig kunne eksportere til shapefiler, fordi det er jo standard Esri-teknologi. Hvis du har et lag, og det er sådan set lige meget datakilde, så kan du eksportere til alle de andre datakilder, som de nu supporterer. Så ja, det vil du kunne. Lige præcis med shapefiler kan det godt være, at du får det problem, at man maks må have 10 karakterer i kolonnenavnene, så det vil sige, det kan godt være, at det ser lidt anderledes ud, efter du har eksporteret det. Shapefiler har nogle begrænsninger i forhold til nogle af de andre databaseformater, vi bruger her. Ikke? Så. Men altså, der er ikke nogen, der har forhindret dig i at bruge den eksportfunktion, der ligger i ArcMap til at... For eksempel, vi har ikke GIS. Vi bruger kun GIS,